Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi altså ud og se, eller udspille nogle drenge, der fyrer noget fyrværkeri. Jeg ved godt, det er lidt dumt. Vi går i hvert fald lige derhen af, og så opdaterer jeg til på. Husk, hvis I vil have flere videoer som den her, så like og subscribe. Altså lige. Det er altså heroppe, de fyrer noget af. Og det værste er, at det er teenager. Det er sådan nogen på 13 og 14. Okay guys, så jeg håber ikke, jeg bliver fundet, fordi så skal jeg løbe hele vejen herom og hele vejen hjem. Du ved ikke, om de har scooter. Hvis de har scooter, hvis de kommer herned på cykler eller andet, så jeg springer igennem hæk. Og vi finder en anden måde at komme ind. Jeg ved ikke, skal jeg gå igennem skoven? De fyrer simpelthen også noget derovre. Så altså, jeg tror, det er dumt, Brønner. Prøv at se, hvad jeg kan se, hvis der de lige pludselig kommer. Jeg kan kun se, lige komme over i mørket, de rent faktisk ser mig. Jeg kan ikke sådan lige se, okay, I kommer nu, og så kan jeg løbe. Jeg har en plan. Altså, min plan er, at jeg går herom, og så gemmer jeg bag muren, og så ser vi, det lever. Jeg har ikke andet så mig en anden. Jeg ved ikke, om det er en drenge. Jeg tror, jeg kan se nu. Det er lige der. Kryds fingre for, at de ikke ser mig. De kan bare krydse fingre for. I morgen skal I få en dårlig billedkvalitet. Det er ikke lige det bedste lige nu. Sådan der, jeg håber det er bedre, jeg har lige pulset. Nu prøver jeg at gå op her om Motorsport, hvor de er. Hvis de fanger mig, ikke, og de sådan jo efter mig. Kaster mig efter mig eller andet. Så bliver jeg fucked. Og ja, som I nok kan høre, det er nytårsaften i dag. Det er den 31. Og det er ikke dagen, hvor du skal gå ud om aftenen. Okay? Jeg ved, det er ikke aften, hvor I skal gå rundt udenfor, for der er folk med kanonslag. Så får vi et bedre overblik af det her nu. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber ikke, man kan se eller høre mig. Vi prøver hen og se, hvad vi kan. Hvis de kommer, så kan vi heldigvis stå lige her i hjørnet. Jeg må bare håbe, de ikke tager vejen op her eller kører op her. Sådan helt sikkert gøre. Så hold op, der lukker og gemmer mig i bilen. Lad os bare håbe, det ikke sker. By the way, jeg har kunnet ikke finde min aktie, det er fucking koldt lige nu. Fuck, jeg var så. Jeg skal begynde at blive lidt nervøs nu. Der er ikke nogen. Guys, husk, ikke godt af dem. Og det mener jeg faktisk engang, fordi nytårsaften, det er ikke noget, du skal rundt og lege udenfor. Altså sådan nogle steder her, fordi der er drenge med kanonslag. Og de er ikke sjove, det ramte i kanonslag. Burde jeg tage den bare rundt om, men så skal jeg lage rundt om. Jeg kan høre dem snakke, og hvis de ser mig, så er de en 13. Fuck you. Fordi okay guys, fordi hvis de ser sådan 13-årig for mig går rundt og filmer så kamera her, tænker de nok, hvad i alverden går han og laver? Filmer han også, eller hvad laver han? Så jagter de mig for at finde mig. Og jeg tror ikke rigtigt, at jeg gemmer mig i bilen herom. De hjælper meget, når der er 5-6 drenge efter en, der gerne vil finde en. Får jeg slet video. Det var lige nok. Er de herude? Jeg løber lige om og kigger. De må undskylde, hvis det ryster lidt derude. Fordi jeg sagde heroppe nu, og det går helt amok. Og mærke, det ikke lige den bedste tidspunkt ud. De kommer. Prøv. Jeg kan høre nogen snakke over det hele, jeg ved ikke. Jeg prøver lige godt ham, og vi har lidt mere sådan tid til film. De kommer. Bare jo, de fucking kommer. De kommer cyklende ud over det hele. Græs og alt. Og jeg skal fortælle, hvad jeg så. Jeg kigger på sådan derud. For at se, om der kommer nogen. De kom cyklende ud over græs og alt. Men de så mig, men jeg begyndte at løbe helvede. De kommer dernede. Fucker.
bare løber. Jeg ved ikke, hvor jeg løber hen lige nu. Jeg løber. Jeg skal nok løbe, hvis de kommer. Okay guys, jeg skulle lige falde ned hurtigt. Se, kom se, jeg så. Okay, guys, nu siger det igen. Det er ikke for sjovt det her. I skal ikke gøre det her. De bomber, de drenge har med sig. Okay guys, så hvad I ikke så det slukke kameraet. Det var de her drenge på cykler det. De råbte et eller andet. Se, der er en der med ham med telefonen går ind. Vi skal se, hvad ham der er med telefonen er. Og så mig. Jeg gik fuldstændig i panik. Slukkede kameraet. Og begyndte at make a run. Altså, jeg tror jeg bare gik over græsset, og lige på sekunden jeg var fuldstændig. Jeg ved ikke, jeg skal i filmen faktisk lidt fanget. Og så ny plan. Jeg skal komme hjem. Jeg har ikke lyst til at være med nu. Min bedste vil være at gå ind i sport, jeg må så vente lidt tid, før så svikker mig igen. Husk at like og subscribe det her. Jeg gør alt det her for content til mine videoer. Så meget. Så jeg vil have ham med telefon. Ham der. Altså, han løber mega hurtigt og sådan noget. Jeg går bare længere væk herfra. Nej tak. Hvor er det der kommer fra? Som sagt, min bedste vil være at gå ind i sporene, men det gør jeg. Den er safe. Det og det er bare rent facts. Og det er bare rent facts, guys. Det er ikke sikkert for mig, hvad hedder det nu. Jeg er 13 til 15-årige drenge med fyrværkeri. Det er aldrig godt. Måske holder jeg langt væk fra. Hey, det var sådan lige derhen. De drengene så mig. Men det er også min egen skyld, fordi det er jo mig, der er så dum. Tager ud nytårsaften. Og ja, jeg har ikke lyst til at gå rundt herfra, jeg fucking hjemme nu. Jeg håber ikke, at I like og subscribe og kommentere videoen her, fordi det her, det er over de standard videoer, jeg laver. Kom efter en fyrværkeri også, det er ikke nice. Det er ikke ret at blive ramt af. Ikke fordi jeg har prøvet det, og vil prøve det. Men nu lyder jeg ikke ret at blive ramt af fyrværkeri. Så jeg tager så bare igennem byen her, fordi derom nej, der tager jeg savren ned med igen. Det er her, hvor de jagtede mig. Og så min plan er lige nu bare, jeg skal hjem. Det er min første plan. Og anden plan, jeg bliver drenge, selvfølgelig nu sæt. Min tredje, kom hjem i et stykke, og ikke i 1000 stykker kød på jorden og blod. Fordi den anden, der har fyret af med fyrværkeri. Jeg ved bare, at drengene de er her med et sted. Jeg ved det bare. Så langt kan de heller ikke have været nået. Jeg har et bud på, hvor de er. Jeg så lige nu fyrværkeri. Altså mit bud, der er de er deromme. Der er jo en kæmpe fyrværkeri der. 13-15-årige drenge fyrværkeri, det er ikke. Dem skal I ikke fuck med. Slet ikke dem på 15 år. Med knaller der og kanonslag, jeg ved af dem. Jeg er bange over det lige nu. Men dem med kanonslag 15 år drenge, de skal fuck med. Det skal I ikke. Der går en nøgen person bag mig. Der kan I se personen. I kan se personen der. Der er en, der går bag mig. Shit, jeg tror, jeg kunne. Okay, guys, så jeg kommer altså hjem nu. I sagde jo, de fyrer sindssyge derude. Altså, de er fuldstændig syge. Men jeg kom hjem med et stykke, og jeg gik 1000 klatter kød og blod, og hvad jeg sagde i videoen der. Ja, jeg blev forfulgt af en mand, der... Jeg skyndte mig bare hurtigt hjem som muligt, og så var det egentlig bare det. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Vi ses i næste video. Adios.